Jeg har besluttet at lave en hurtig test med de mikrofoner, jeg har, fordi vi kører meget online, så jeg vil høre, hvordan de forskellige mikrofoner lød. Jeg har fire mikrofoner. Jeg har jeg har lånt en Meteor Condenser mikrofon. Jeg har et C2 webcam, og jeg har den indbygget i den bærbare, og så har jeg en Jabra, konferencemikrofon. Så nu tester vi, hvordan de forskellige lyder, og hvordan de arbejder, og så sammenligner vi dem. Okay. Så den første, det er kondensermikrofonen. Den ser sådan her ud. Og jeg kan prøve at bevæge mig lidt væk. Bup, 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 bup. Det ser heldigvis ikke dumt ud. Og så kan vi gå videre til det næste. Det er mit webcam. Det er mit C920 webcam. Det sidder deroppe, der optager det her, så jeg kan ikke rigtig vise det. Der kan jeg også lige prøve at sige bup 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 bup. Og så ser vi, hvad det giver. Og så den næste, det er den, hvad hedder det? Og så har vi Jabra-mikrofonen, som er en konferencemikrofon. Den ser sådan her ud. Du har for at undgå at dimse i ørerne og så videre. Så nu får vi sammenlignet lyden med den også. Og bare lige for at være konsekvent. Bup, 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 bup. Og nu vil jeg så sammenligne dem. Jeg vil stoppe feeden, og så vil jeg sammenligne dem, og så vil jeg vende tilbage. Ja, det var jo en interessant test. Build-in, den opdagede jeg godt, mens jeg optog, at den ikke virkede, så lad os glemme den et øjeblik. Jabraen, den havde baggrundsstøj. Og det har jeg oplevet før. Og det der rent praktisk, jeg er ikke inde i detaljerne, men den her kondensermikrofon og C920'en, det er digital stereo. Og en eller anden årsag, så har det bare super nice noise cancellation. Hvis jeg sætter en af mikrofonerne til at være analog, så vil jeg også få samlet meget mere støj op. Faktisk så var det blæseren for min PC, den samlede op. Så vi konkluderer lidt, at vi skal have noget digitalt stereo for, at det bliver rigtig godt. Og så synes jeg både, at condenser mikrofon og C920'en, de var begge to meget gode. Der er stor forskel på lyden. Jeg kan lide begge to, men jeg må jo finde nogen, der kan sætte lidt flere ord på, hvad det er, forskellen på de to lyde er. Jeg har tidligere kørt med C920'en alene, og den laver god lyd, men der er et eller andet over sådan en condenser mikrofon. Jeg er lidt i tvivl om, hvad de fine forskelle er, så det må nogen godt fortælle mig. Så konklusionen er, at den her Jabra, konferencemikrofon, den er jo lavet til at stå på bordet og samle lyd op 360 grader rundt, sådan så man kan sidde 3-4-5 mand og holde møde, og det bliver samlet op og sendt videre over Skype eller Google Meet. Det virker ret godt. Til det her setup, der skal jeg måske begynde at bruge mit webcams mikrofon i stedet for, fordi den her Meteor mic, den bliver nok afleveret tilbage. Jeg havde en selv, men den gik i stykker. Så, det var testen. Share en like, og klik to subscribe, og du ved alle de der ting.